vælge HTX, hvis man er typen, som godt kan lide gruppearbejde og måske interesserer sig lidt mere for de naturvidenskabelige fag end for de humanistiske fag. De har selvfølgelig også, man kan godt vælge nogle ekstra sprog, eller det er mest tysk, man kan faktisk kun vælge tysk over. Så hvis man vil have spansk og fransk og sådan ting, så skal man ikke herover gå. Til gengæld så har vi nogle rigtig dygtige lærere til matematik og fysik og kemi, biologi, bioteknologi er også noget, vi har herover som gymnasie og HHX for eksempel ikke har. Hvorfor skal man vælge HTX? Det skal man, fordi man har indsigt i, eller man har undersøgt, hvordan vi arbejder med tingene. Altså hvordan vores faglighed kommer i spil. Det her med, at vi har noget undervisning i klasselokalerne, og så har vi undervisning, der også foregår i laboratorier og værksteder osv. Og den der vekselvirkning mellem det teoretiske og det praktiske, det giver god indsigt. Hvad HTX tilbyder? Den tilbyder jo en lang række af fag inden for det naturvidenskabelige på et ret højt niveau. Det er sådan den klare profil, og så er den sammenholdt med, at den har jo i sagens natur gennem sit navn også en helt stærk profil på teknologi. Så den tilbyder et spil, hvor de unge kan komme ind og få en indsigt, få en arbejde, få en faglig dybde i at se, hvorledes de to fagområder spiller sammen. Men også selvfølgelig ud over det, så tilbyder den en lang fagrække inden for almene fagområder, som også hører med i en gymnasial uddannelse, altså inden for de samfundsvidenskabelige områder, inden for de humanistiske fagområder, og så selvfølgelig dansk og andre områder, som vi også har med i den fagpakke.